I den her video vil jeg vise, hvordan man bruger OneDrive, og hvordan man laver en genvej til det. Se, jeg er gået til forsiden af SharePoint, og hvis jeg går herop og trykker på de ni prikker herop, det kaldes app-ikonet, så får jeg en oversigt over de apps, der er i OneDrive eller i SharePoint, og her finder jeg OneDrive. Og det, I vil se her, det er de filer, jeg har liggende i OneDrive. Så OneDrive er bare et sted, hvor man kan have sine dokumenter og filer liggende. Der er 1 terabyte plads, som man kan bruge, så længe man går her på skolen. Hvis man vil lægge en ny fil herop, jamen, så kan man bruge upload-knappen. Man kan også tage en fil, som f.eks. fra skrivebordet eller en mappe, trække den ind og slippe den her, så bliver den overført. Hvis man højreklikker på en fil, så kan man have forskellige muligheder, og jeg vil gerne lige slette min testfil her igen. Man kan selvfølgelig klikke ind i mapperne, og direkte heropfra, der kan man lave nye dokumenter. Så hvis jeg fx vil lave et nyt Word-dokument, så trykker jeg bare nyt. Og så har jeg et nyt dokument her, bla bla bla, og det kan jeg så fx vælge at dele med en af mine klassekammerater. Simpelthen bare ved at skrive deres navn. Godt. Det kan være en rigtig god idé. Og der går lige en ting mere. Her er en synkroniseringsknap. Hvis man trykker på den, så får man lagt alle de filer, man har på sit OneDrive, dem får man lagt ned i en mappe på computeren her, så man kan tilgå dem direkte fra stifinder. Og I kan se, at der er sådan en lille grøn ikon på dem her. Det betyder, at den er synkroniseret fuldstændigt med det online OneDrive. Vi skulle gerne se, at det er de samme filer, der er her og her. Uanset om man bruger den ene eller den anden metode, så kan det være en god idé at have en genvej i browseren til sit OneDrive. Og jeg bruger Chrome her, hvor jeg viser det. Og man kan også følge, at der findes tilsvarende i andre browsere. Jeg klikker på de tre prikker her, og så går jeg ned til bogmærker, og klikker vis bogmærkelinjen. Sådan der. Det kan godt være, at du allerede har den, men hvis ikke du har den, så er det altså de tre prikker her. Bogmærker, vis bogmærkelinjen. Der findes noget tilsvarende i Explorer og i Firefox, og hvad det nu ellers hedder. Og her har jeg så ligesom en genvej til de mest brugte links, jeg bruger. Hvis jeg gerne vil have linket til OneDrive hernede, så går jeg herop lige i starten af, hvor adressen står. Holder musen ned, så trækker jeg simpelthen ned, hvor jeg gerne vil have mit link til liggende. Så der, nu har jeg så et link til OneDrive her. Så jeg klikker bare der, og så har jeg nu mine OneDrive-filer. Og det kan jeg selvfølgelig også bruge til at komme til forsiden af SharePoint. I kan se, at jeg har lavet sådan en her. Og som I kan se, så kan man også lave mapper, hvor man så placerer flere links i.